Hej, velkommen til Atomize. Mit navn er Nikolaj. Kom med indenfor. Jeg har nu været i praktik som handelsøkonom i Atomize i 8 måneder. Hvordan var det så? Som handelsøkonom der blev jeg ansat som account manager og tilegnet mig en stor viden inden for digital marketing. Jeg har efterfølgende fået en vigtig rolle i vores salgsafdeling med stort ansvar og masser af kundekontakt. Men det, der virkelig har gjort indtryk på mig under mit praktikforløb, det er det team, jeg er kommet ind til, og det sociale fællesskab, vi har. For eksempel hver morgen, når vi møder ind, går vi en runde til alle, giver en high five, hvilket altid medfører en god start på dagen og et smil på læben. Atomize er ikke bare en almindelig arbejdsplads. Det er et sted, hvor alle medarbejderne har en kæmpe passion og et stort drive for lige præcis det, de laver, hvilket skaber de bedste rammer for os alle sammen. Derudover har vi fredagsbar, kick-off arrangementer og blandt andet været i Hamburg. Som I kan se her, så er vi ude at få is i anledning af, at chefen har fødselsdag i dag. Det sidste og fuldstændig crazy, vi har lavet, var at tage 16 kollegaer afsted til Dubai i 8 dage. Jeg havde høje forventninger før jeg startede, men jeg må sige, at de i den grad er blevet indfriet. Så står du som handelsøkonom og skal til at søge praktik, så er der ikke nogen vej uden at matche mig. Smid din ansøgning, og jeg vil glæde mig til at byde dig velkommen til teamet.